forestille dig, at du skal læse det her. Eller det her. Det er ikke så nemt, men det er sådan, det føles at læse for mange ordblinde. Ordblindhed bliver også kaldt dysleksi. Man siger, at cirka 1-2 elever i en skoleklasse er ordblinde i en eller anden grad. Og det kan være svært at være ordblind, for mange føler sig dumme, fordi de er langsommere end de andre til at læse og skrive i skolen. Men man er ikke dum, hvis man er ordblind. Lad os lige en gang for alle slå det fast. Man har ikke en lavere IQ, fordi man er ordblind. Det er bare hjernen, der har svært ved at koble lyd og bogstaver sammen. De sagde først, at det var fordi, jeg ikke var moden nok til at gå i skole. Mange folk spørger, hvad man... Altså, hvorfor man ikke kan læse og driller en lidt og sådan noget, ikke? Når vi læser, aktiveres to områder i venstre hjernehalvdel. Lidt for simpelt kan man kalde det ene område for det visuelle område, og det andet for hjernens lydkort. Når vi ser et ord med vores øjne, sendes det først til det visuelle område, som registrerer, at vi har set det. Og helt automatisk registreres det også i lydkortet, som kobler en sproglyd til bogstaverne. Det er sådan, hjernen forbinder bogstaver og lyd, og sådan vi kan læse. Men for ordblinden fungerer det ikke helt sådan. Det er meget, meget svært ved at læse og skrive. Det går heller ikke for godt. Så. Det sværeste nok har været for mig, det er nok skrivning og læsning. For deres lydkort er slet ikke lige så aktivt som de flestes. Til gengæld er der meget mere aktivitet i et helt tredje område hos ordblinden. I hjernebarken, hvor hukommelsen sidder. Man kan sige, at i stedet for, at ordene registreres i lydkortet, så havner de direkte i hukommelsen hos ordblinden. Og hjernen leder altså bogstaveligt talt efter det ord, som læses. Hvad var det nu for en lyd, der passede til bogstaverne? Måske har jeg læst det her før. Dysleksi er arveligt, og hvis du er ordblind, kan du desværre ikke slippe af med det. Men der er rigtig mange ting, som kan forbedre din evne til at læse og skrive. Hvis du selv er ordblind, kan du sagtens træne din evne til at læse og skrive. Og jo tidligere du starter, jo bedre. For forskning viser, at børn, der får hjælp og læsevejledning, har nemmere ved at forbedre sig end dem, som ikke gør. På rigtig mange skoler og gymnasier findes der læsevejledere og udstyr, som kan hjælpe ordblinde. Og nogle ordblinde bliver faktisk så gode til at læse og skrive, at andre slet ikke bemærker det. Og så til noget sjovt, for vidste du, at rigtig mange kendte og succesfulde mennesker faktisk er ordblinde? Blandt andet stifteren af Apple, Steve Jobs, kunstneren Picasso, forfatteren Sara Blædel og skuespilleren Tom Cruise. Undersøgelser viser, at 7% af alle voksne danskere er ordblinde, og nogle forskere mener endda, at det tal er lavt sat. Til forskel fra tidligere ved langt de fleste heldigvis nu, at ordblindhed ikke betyder, at man er dum. Selvom du er ordblind, kan du sagtens arbejde med noget, der kræver, at du både læser og skriver. Så længe du bliver ved med at træne din hjerne, så behøver dysleksien altså ikke spænde ben for dine drømme. Her til sidst vil jeg bare sige tak for tippet om at lave en video om ordblindhed. Det er vi rigtig glade for, så bliv ved med at komme med gode tips. Like den, hvis I kunne lide den, og husk at abonnere på vores kanal, hvis I vil se flere af vores videoer fremover.